Motorcykelmuseet er absolut en af mine favoritter. Jeg elsker at køre på motorcykel. Vi har langt over 100 motorcykler her, og det er svært at vælge sig en favorit, men skal jeg vælge en, så er det den her. Det er en Harley Davidson 1200 kubik fra 1931. Det, der er helt specielt ved den, det er, at den er købt af en mand, der hedder Olof i 1939-40. Så kommer 2. verdenskrig, så sætter han den ind i sit hus, og Olof er sådan en, man vil nok vil kalde i dag, en eneboer. Og der får den lov at stå i 60 år, indtil Jørgen Johansen, vores museumsleder og jeg, vi graver den frem. Så triller vi den op til Ole, vores mekaniker, på værkstedet, og bruger en formiddag på at starte den op. Det er da fantastisk, når man starter sådan en motorcykel op, der kun er gået 10.000 km fra ny, for det står der på speedometeret. Det er, at der er ikke en mislyd i den. Selv en motorcykel, man har restaureret igennem meget, meget lang tid, får man ikke til at lyde som det her. Jeg starter den op, kører på den med et smil op til begge ører, ud på landevejen, og den kører rigtig godt. 120 km i timen, uden problemer. Når man skal køre på sådan en gammel motorcykel, sådan en gammel Harley Davidson her fra 31, så skal man faktisk øve sig. Man har gas her, man har tænding her, det er ikke automatisk. Man har fodkobling, man har gear på tanken. Og skal man samtidig bremse, så trykker man her. Der er nemlig ikke nogen specielt god bremse på. Skal man have parkeringsbremse på, så kan man faktisk låse den der, og så bliver den parkeret. Det virker! Det er jo sindssygt, mand! Hold kæft, hvor der knald på!